Vidste du, at du kan bidrage til den grønne omstilling og samtidig tjene penge på systemydelser? Med Flitz FlexGate-system får du mulighed for at gøre en forskel, og så er det lettere, end du tror. Når elnettet er i balance, har strømmen i stikkontakterne en frekvens på 50 Hz. Men hvis der opstår ubalance mellem produktion og forbrug, ændrer frekvensen sig. For at undgå dette køber Energinet systemydelser, som hjælper med at stabilisere elnettet. Med minimal indvirkning på driften kan du med fuld operationel sikkerhed modtage betaling for at tilslutte dit anlæg til markedet for systemydelser. Med Flitz FlexGate-system kræver det kun 3 simple skridt, før vi er klar til at aktivere dit anlæg. I koordinering med driftspersonalet installerer vi vores FlexGate-hardware på dit anlæg, så du kan analysere dit forbrug og fleksibilitetsprofil. Vi integrerer dit kontrolsystem med vores softwareplatform. Og til sidst aktiverer vi cybersikkert dit aktiv til markedet for systemydelser, uden uforudsete udgifter og risici. Er du klar til at bidrage til den grønne omstilling og samtidig skabe indtægtsmuligheder? Så kontakt Flit i dag og lad os hjælpe dig med at frigøre fleksibiliteten i dit anlæg.